Stjernernes ugerevy. Tid og sted, Hollywood i 1930, Warner Bros. Studierne. Hjemsted for de største filmstjerner. Her i studiets nye animationsafdeling har tegnerne arbejdet i døgndrift på at skabe tegnefilmstjerner. Og resultatet er blevet 3 nye figurer. The Warner Bros. Og deres søster Dot. Halløj, søster! Desværre var de 3 Warner-figurer helt og aldeles ustyrlige. Og de sendte animatorerne på vild flugt. Boinky, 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 boink. Trioen nåede at rasere hele studiet og skabe fuldkommen kaos. Men så blev de fanget. De nye Warner-tegnefilm, som var aldeles tåbelige, blev låst inde i studiets boks, og de blev aldrig frigivet. De 3 Warner-figurer, som i øvrigt var endnu mere tåbelige, blev låst inde i studiets vandtårn, og de blev heller aldrig frigivet. Udad til har studiet benægtet et hvert kendskab til Warner-figurernes eksistens indtil i dag, hvor de netop er flygtet.